Want no silver threads among the gold. Want no silver threads among the gold. Want no silver threads. Want some action instead. Want no silver threads among the gold. Be my life's companion and you'll never go on. I'll love you so much that you'll never go on. There's joy in living, you just never go on. You've got to stay out. People who are lonely can't be all that alone. Don't let it happen to you, and don't let it happen to me. Den 21. oktober, ja, der kan man opleve en, ja, man kan ikke godt sige lidt utraditionelt på godset. Det er Jazzband Kolding, der skal ned og spille en hel masse, og det er musik, du kan lide. Det gør de sammen med koret Manhattan. Men hvad er det for musik, man kan lide? Jamen, det er jo mange gode, gammel kendte numre. Og det, vi lægger ud med sammen med koret, det er Be My Life's Companion. Nu har vi lavet lidt om for det, fordi vi står jo en masse mennesker på scenen, og så siger vi ud til publikum, be our life's companion. Vi vil gerne have dem som venner alle sammen, og det håber vi, at de kan lide vores musik. Og det skal nok blive en rigtig festlig aften. Der er i hvert fald lagt godt i kakkeloven til det. Ja, for nu har jeg lige overværet nogle enkelte numre af dem, og det lyder fantastisk godt, og nu øver de stadigvæk derinde, hvor de mundvære dig, Benny. Hvordan er sådan en arrangement egentlig kommet i stand? Jamen, vi har jo tidligere haft et samarbejde med Manhattan, og jeg tror, vi begyndte at snakke om det allerede sidste år en gang, og så her i løbet af vintermånederne, så tog vi fat i det, for vi ikke blev ved med at snakke om det. Så sammen med formanden for Manhattan, Thorsten Reftrup, og nogle mennesker derfra, så blev vi enige om, at det her, det skulle vi gøre. Og det vi så arbejdet stille og roligt på. Det vil sige, at vores gode dirigent, han har til nogle af de numre, som Manhattan skal synge, arrangeret numrene om, sådan det passer med musikken og til dem. Vores tidligere samarbejde, det har egentlig, vil jeg tillade mig at sige, kun gået ud på, at vi har spillet, og de har sunget så godt til, som de kunne. Det her, det bliver en helt anden type koncert, hvor Manhattan virkelig får lov til at give den for fuld udblæsning. Så der bliver noget for øret? Absolut, ja.
Men Benny, når jeg tænker på Jazzband Kolding, I har levet længe, men I har jo haft et andet navn her. Og hvad er årsagen til, at I begynder at kalde jer Jazzband Kolding? Jamen, det skal ses tilbage på, at faktisk så er vi jo helt tilbage i efteråret, eller på det her tidspunkt næsten i 2012, hvor den tidligere formand, han synes ikke, at han havde lyst til at være med, og instruktøren synes, at det kunne da godt være, at vi trængte til noget nyt, og så var det jo ellers en lille smule krisemøde derefter. Men i de første måneder i 2013, der blev vi et par mand sat ned som en taskforce, og det gik faktisk ikke andet end en måned, så har vi lavet om på det hele. Og så synes vi, at når vi skulle lave et nyt orkester, og vi havde en anden målsætning, og vi havde nogle andre normer, vi ville, så skulle det også hedde noget nyt. Og Bjert Bette Big Band kom jo af en gang i sin tid, at det var mest ude fra Bjert, og det er det jo ikke mere. Men siden da, der er vi vokset og har fået tilgang af musikere, så vi i dag er et fuldbyrdet jazzband på 18 mennesker. Ja, for jeg kan også sige, at I har også papirer med her. Det er noget, man ikke er vant til at se sådan et blæseorkester. Ja, det siger du nok, men jeg må nok sige, når jeg ser Radions Big Band og andre steder, så er det slet ikke så sjældent mere. Men måske lidt mere sjældent i Danmark, end det er så mange andre steder, for det kommer der ud til vores naboland i Norden, så kan du næsten ikke blive fri for, at der er mange piger med. Men Benny, det er den 21. oktober, og det er på godset. Hvad tid starter I? Jamen, vi lukker dørene op klokken 7:30, og så går vi i gang klokken 8:00. Og så spiller vi lystigt i et par timer derefter. Så vi håber, der kommer rigtig mange, som har lyst til at høre noget rigtig god musik. Og billetsalget, det er sådan set, kan jeg se, allerede gået i gang. Så jeg kan da kun opfordre til, at man skal se at få fat i telefonen eller på nettet, hvor man kan købe billetterne og så få bestilt. Hvor kan man det henne? Jamen det kan man jo, går man ind på vores Facebook eller vores hjemmeside, så derfra kan man trykke på en knap og komme videre. Men man kan også købe billetterne i de to Liva-kiosker, nord eller syd. Care and woe, here I go, spring.